Jeg er lidt træt af en pædagog, som hedder Mia. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Så nu ved I også det. Jeg kan ikke få fat i min kæreste Louis. Det er hans åndssvage telefonsvarer, som tager den hele tiden. Og det er ret irriterende. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Og jeg skal pakke min kuffert i dag. Vaske tøj og have rent lagen på sengen. Men jeg er træt af pædagog Mia. Og nu skal min pædagog Mia til at ryge en cigaret igen. Hun ryger alt for meget. Bare så I ved det. Hun skal like alle mine film her på YouTube. Hvad er det, mon habusk? Nu er jeg lige, og så går vi i håb, Maria. Skal vi åbne din... Ja. Det er meget skidt. Men hun gør det. Hun tænker ikke på sit eget helbred. Pædagog Mia. Hun skal like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I ved det. Og jeg håber, at min kæreste Louis, han snart kommer. Jeg har ikke kunnet få fat i ham, fordi at hans dumme telefonsvar går på hele tiden. Så nu ved I også det. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Vil I ikke nok være søde at like alle mine film ude på min YouTube? Jeg vil blive meget glad, hvis I liker dem. Det vil jeg. Tænk, hvis jeg vandt 1 million i penge, så vil jeg blive meget glad. Bare så I ved det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad. Bare så I ved det. Det var gået ind i firen. Ja, det var hun. Linde pigen. Jamen, det er hun altid. Så det er ikke noget nyt. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig meget glad, bare så I lige ved det.